Vi trænger et lort til at bestemme nogle instrumenter. Og kom, lad det gå i gang. Det er nu færdigt, så vi kan komme hjem. Ja. Det er nu færdigt med det pæst, når vi kan komme hjem. Lars. Ud af helvede. Det er gas. All right. Hej, det var. Let's go!